har tænkt på kloning i mange tusind år, men man er først begyndt at forske kloning i slutningen af 1800-tallet. Man begyndte i 1950'erne og 60'erne at klone padder. Ordet klon blev brugt første gang i 1963. Ordet klon er det græske ord for gren. Fåret Dolly anses for at være verdens første vellykkede kloning. Dolly blev født i juli 1996. Ian Wilmut og hans kollegaer holdt forsøget hemmeligt. Først efter 7 måneder blev forsøget offentliggjort. I de efterfølgende år var der meget debat om, hvorvidt kloning er og var etisk korrekt.